Lige hurtigt, Clement. Er du klar? Jeps. Premier League eller La Liga? Premier League. Cristiano eller Mbappé? Cristiano. Headset eller AirPods? AirPods. Score et hattrick eller score et sejrsmål i overtiden? Score et sejrsmål i overtiden. Kamp på stadion eller kamp på tv? Kamp på stadion. Helflugter eller hovedstød? Helflugter. Chelsea eller Liverpool? Chelsea. Anfører eller topscorer? Topscorer. Lady Gaga eller Taylor Swift? Taylor Swift. Hvad er det for en svar, du skal have? Du tager Lady Gaga altid.